Hej der alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit herinde for Strandet. Og det første I tænker, Remanas, du har lige lavet et afsnit herinde fra, hvor du rager og det tager så åndssvagt, og folk beskriver hele tiden, hvor du kommer videoen af. Og, ja. Men i dag er simpelthen kommet. Jeg fik simpelthen hjælp af staff-teamet til at sælge alle mine ting og sådan noget. I kan se, der er ikke en krone mere. Men det jeg tænker, inden jeg forlader den her fine, hytte her, så skal vi altså lige rydde op i det hele, ikke? Så ham den næste, eller hende den næste, det ved man jo ikke, hvem det bliver, kan føle sig lidt velkommen, for det kunne være altså være fedt. Jeg kan selv huske, da jeg kom ind i IT-hytten her, så var man altså lidt mere velkommen. Og jeg tænker, at bare det, man sorterer tingene, det har en stor betydning. Og vi skal jo sådan set rydde op der, hvor der ikke skal være noget. Og nu tænker jeg, men hvor er det så? Jo, der, hvor der ikke skal være noget, det er jo selvfølgelig øverst. Og det er sådan set også planen, at vi rydder det sted. Men I kan også se, at der mangler en hel masse gear her. Og det er simpelthen fordi, at når man dør mange gange, så bruger man meget gear, og det er selvfølgelig ret uheldigt, kan man så sige. I kan se alt gearet herinde. Så den der, hvad var der nederst? Jamen, der, altså der er lidt blandet her, ikke? Så det tænker jeg, det er ikke så vigtigt. Tools, der tænker jeg, at personen godt kan finde ud af det. Vi skal jo som sagt lige bruge vores skovl igen. Og vi skal selvfølgelig også lige have noget mad. Og det fordelen for ham, der flytter herind, eller hende, der flytter herind, det er simpelthen, at der er simpelthen sørget for så mange ting. Der er jo lidt af hvert, og de kan jo vælge at sælge det hele, de kan også lade være. Men hvad laver ham der? Det virker ikke som om, ham er jeg ophørt til. Nej, det virker ikke sådan. Nå. Men det vi skal, det er, at vi skal lige fjerne alt det her fine gøjl her. Og så skal vi have fat i nogle planks engang. Og så skal vi så ligesom lave det her om igen. Fordi det går jo ikke, at jeg bare sådan, hej, jeg kommer op i det her fine rank up, og så ødelægger jeg bare det hele for folk. For det der grund til, at hytten er lavet, som den er, det er fordi, den, ja... Der skal være lavet ordentligt. Der er jo selvfølgelig mange udsmykninger og sådan noget, der skal rettes og sådan noget. Så det skal vi selvfølgelig. Det er jo selvfølgelig også en af projekterne. Og så skal vi selvfølgelig det, som I alle sammen har ventet på. Vi skal simpelthen rank op. Og det nogle er lidt utålmodige, og nogle er ikke så utålmodige. Men det er jo igen, det er så, hvad det er. Men vi skal selvfølgelig bruge nogle slabs her. Og crafting table har vi her. Bum. Lige gør sådan her. Vi skal jo bare rydde op efter os. Det er ikke så svært igen. Og hvad det hedder. Sådan der. Og vi skal jo sådan set bare lige fylde ud her. Og det er så ret uheldigt. Det havde jeg ikke lige tænkt på. Sådan der. Og så var der vist ikke... Jo, der var lige sådan der. Jo. Det var sådan, det var lavet. Så nu ser det ikke forkert ud, det her nede. Det her, det er rettet. Det er jo selvfølgelig blevet lidt pænere. Det er jo klart. Men det, vi sådan set også skal bruge nu, det er dem der. Og det kommer man også nok til at bruge. Og... Ja... Jeg tror nok, vi får brug for de der fine spande der. Ikke sikker. Det her, det skal vi ikke rode. Jo, det skal vi faktisk rode lidt ved. Så der tænker vi, at vi fjerner lige alt det her sukker her, så vi kan se, hvad vi laver engang. Ikke fordi det skal fjernes permanent, men vi skal lige gøre sådan så, at den her bagbetid ikke, hvad det hedder, ikke, det ser så grimt ud. Fordi Det må faktisk ikke se sådan her ud. Sådan går den, når Riven er sådan piller, så
så er han meget en pillefinger. Jeg tænkte, vi kan godt fjerne de der. Hov. Og det der, det er så ret uheldigt, kan man så se. Må vi lige hele vejen herop og hente en pickaxe i vores toolkasse. Den har lige præcis det, der skal bruges til. Sådan der. Og så skal den lige placeres dernede. Og hvis det skal være helt rigtigt, så er der faktisk også lige nogle ting. Hov. Nogle ting, der skal laves her. Der skal det her på. Hvis jeg ikke husker for... Nej, det skal der ikke. Men det vil... Det var lidt tavle, det der. Men sådan er det. Sådan der. Bum. Og de fakler der. Fik jeg der. Kommer der. Og der. Og så har vi sådan nogle padder her. Det kan I godt sætte der. Så er der sådan set ikke mere heroppe, jeg skal pille ved. Eller jo, der er der faktisk. Vi skal lige gøre sådan her. Og sådan her. Eller hvad? Nej, det var ikke sådan. Det skal jeg ikke blande mig i, det her. Nu har jeg ødelagt det hele. Åh gud. Det er som ret uheldigt, kan man så sige. Jeg lige ødelægger det hele. Sådan der. Så har vi lavet det her lag. Det her lag, det rører vi ikke. Jo, det gør vi faktisk. Vi skal lige rydde her engang. Fordi det har vi også lavet ulykker i. Det var jo donatorrummet. Og jeg tænker, at vi lægger ikke nogen besked til folk den her gang. Fordi der er en grund til. Men I kan jo se her, der er et eller andet galt her. Det går jo så set ikke. Så vi vil lige at fjerne alle de her ting. Så fordi, at det skal slet ikke være her. Fordi det er jo sådan set det kisterum, det hernede. Så det skal sådan set heller ikke være her længere. Så det bliver også fint. Kan jeg også lige fjerne alt det her. Problemet er, at hvis jeg efterlader sådan en hytte her, så kan jeg risikere, at jeg ikke kan få nogen hytte op i næste rank op igen. Hvis de finder ud af det, så kan jeg lige pludselig få taget det hele fra mig og sådan noget. Og det er altså ikke super fedt. Så der er taget meget stor højde med for det her, og så derfor respekterer jeg fuldt ud, at... Hov, det var så ikke lige meningen. Sådan der. Respekterer det fuldt ud, at det er sådan, det skal være, ikke? Og det tror jeg også, ham der får ytehytten respekterer lidt. Fordi man var ikke... Altså, man skal jo have det, som jeg havde, ikke? Og så må man selvfølgelig... Der er jo jord til at lave det hele om, hvis man ønsker det. Det skal slet ikke stoppe folk i på noget tidspunkt. Men jeg tænker lige her. Det kan man selvfølgelig ikke lave om, fordi... Nej, det kan jeg godt se. Det kan man ikke. Men det, man kunne gøre her, det var, at man kunne sætte stairs. Pænt her. Så kommer man ned. Og så skal vi faktisk nogle ting. det vi skal have fat i, var det ikke noget med, at vi havde en masse... Det skal vi så ikke bruge. Vi skal bruge en masse af de her kister, fordi det var det, vi ligesom tog udgangspunkt i. Og det der... vi skal lige... vi skal nok lige gemme det her sukker engang. Ellers så... Jeg tror, at folk bliver ret ked af, at de siger, ej, har jeg kun sådan en lille farm. Men det her, som sagt, er en af de små ytehytter med farmmæssigt. Og det gør jo sådan set, at det tager lidt lang tid, hvis man... Altså, det har taget lang tid, det her, og det har taget for lang tid. Hvis du spørger mig, så var jeg lidt træt af, at jeg ikke kunne få lov til at sælge fred, og jamen, der var... Jeg synes, det var tarveligt, at hele tiden skulle dø, men det er jo klart, nogen har en eller anden fetish med, at YouTuber skal dø. Så er der sådan set rullet lidt op i det, uden der har gjort for meget. Så skal vi bare sådan set bare op og rydde op. Vi skal sådan set bare lige sortere kisterne engang. Så kan han starte med det der sukker engang. Og så, eller hende igen, nu vil man sige ham. Det kan godt være en hende jo. Der
Og har vi nogle spande her. Trapdoors, det tror jeg ikke, vi skal bruge. Bum. Og så tror jeg simpelthen, vi er klar til at rank up. Det er vi. Vi skal ikke bruge mere af det her. Og den her skal lige over i toolkassen. Vi efterlader ikke nogen ting. Slash suicide, kan vi det? Kan vi? Jeg tog mit eget liv. Det er lidt deprimerende, men sådan er det. Og så er det simpelthen klar til at rank up. Er klar? 3, 2, 1. Du. Woohoo! Jeg har ranket op til Duro. Og jeg har fået at vide rigtig mange ting, at der skal simpelthen rigtig mange ting til, for at ligesom kunne chatte den fuldstændig amok. Det er ret sødt faktisk. Der skal rigtig mange ting til at rank op til næste gang. Men lad vi lige læse vores historie her. Åh nej, vi har fulgt de antarktiske vinde og er endt her på denne ø med fyldt med sne. Vi har sendt vores patrulje hold afsted, men de er ikke kommet tilbage, hvor man de er. Du må finde dem og bringe dem sikkert tilbage. De sidder sikkert fast under en isvrag eller fange i eller en divine. Det er vores eneste håb om at komme sikkert hjem til vores frihed. Du har klaret dig godt til nu, men denne ø er nu dødsensfarlig, så pas nu på. Pøj, pøj, sømand. Og så er lige regler her. Og det koster altså 30 millioner at rank up. Så det. What sker der her? Ej, det er en lækker mine, det her. Ej, det er faktisk meget fedt. Ej, det er faktisk, jeg må indrømme, det er meget pænt lavet. Undskyld mit sprog, men det er simpelthen rigtig godt lavet. Der er en vindmølle der. Det er en pæn vindmølle. Hvem bor der? Det er Vilum. Vi hedder ikke Vilum. Det er et stort hus. Nej, okay. Nu dør jeg. Tak. Tak, jeg dør ikke. Tak. Du har lige reddet en optagelse, mate. Ja, takker. Tak. Vi skal lige se, om vi kan... Er det vores, det der? Er det det? Nej. Det er det ikke. Jeg er spændende på, hvor vores hytte er henne. Det er faktisk, når det er mest spændende på. Og der er kaktus den her gang. Jeg er lidt spændt på det, faktisk. Hvor min ytsehytte er henne. Så er han kom. Ja, fordi at han ved, hvor min ytsehytte er. Hvis han gør, så har han simpelthen bare en skat. Hvis ikke, så er han bare en dims af den anden verden. Og dimser, de er simpelthen taglige dimser. Vi hører ikke til her, men hvor hører vi så til henne? Helst et sted, hvor der er... Her bor Olaf. Men jeg er ikke Olaf. Hvorfor står der en pige herinde? Nå. Der er donater mine. Der bor jeg heller ikke. Hvor mange YouTubere er der lige heroppe? Det er meget spændende. Det er jo helt sindssygt. Så de... Der må vi heller ikke gå ind. Der er mange steder, vi kan må gå hen, hva'? Egentlig, når jeg tænker over det. Der er nogle hoppere der. Det ligner vores hytte. Nej, og vores navn er stadig på en helt sej måde. Ej, hvor luksus. Jeg bor i en iglo. Jeg bor simpelthen i en iglo. What the? Ej, hvor sej. Og så... Det er ikke så smart, der er røg. Jeg har et stykke guldtæppe. Jeg har også et stykke guldtæppe her. Ej. Hvad er det her i? Potions. What? En skål. Okay. Der er simpelthen enchantment set. Og ej, hvor vildt. Det lægger nok lidt, folkens. Fordi der er 164 online. What?
Jeg kan så gætte mig til, at der ville komme kaktus op, eller hvad? Hvad er det herovre? Det er så ikke så smart lavet, det der. Hvorfor kan jeg ikke... kan jeg ramme den? Nå, jeg kan da altid smadre. Hop, hvad så? Smadre lige mit is her. Der er, okay, der er ikke noget i. Okay, jeg ender med at dø hernede i min egen kaktusfarm. Det er ret ribagtigt. Nå, hvad er der så hernede? What? Et kisterum. Og så er der bare autos... Og der er kaktus. Nå, autosmelter og... Det må jeg ikke røre. What? Kaktus, mand. Hvad skal der ske? Og så er der bare gear og diamonds og... Kaktus og kaktus. What? Hvad skal der ske? Alt det kaktus. Hvad skal... Jeg dør snart. Det kan slet... der er musik. Hvor var det henne? Det er der. Sky musik. Jeg har selvfølgelig ikke glemt at tænde. Nå, jeg har faktisk fået nogle donerer nogle ting. Ej, hvor lækkert. Der er mad. Det er lige meget alle de andre ting. Sådan. Så må vi lige spise noget mad her engang. Haps, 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 haps. Om, nom, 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 nom. Så. Men det er lidt... Det irriterer mig faktisk lidt, at jeg ikke kunne bruge den der autosmelter. Nå, det må vi lige tage med. Men... Ja, vi bruger bare den der autosmelter. Og kan vi sådan her engang. Og så gør vi sådan her. Og så gør vi sådan her. Det er, altså, jeg ved ikke, hvor man sælger henne. Så det bliver sådan ret spændende, egentlig. Altså, jeg tror aldrig, jeg skal brokke mig over, at jeg mangler drugs. Altså, det er jo helt sindssygt, det her. Det er som at komme i himlen. Og det er så for donator dims. What? Lad os lige fylde vores kaktuskiste op igen med kaktus. Det er da lækkert, det kører som automatisk system. Men var der mere hernede, eller hvad? Endnu en kaktusfarm, hvad skal der ske? Hvis den også er fyldt, ikke? Jeg mener, jeg tilter. What? Hallo, kapser. Dumme stykke sand. What? Impossible. Er den også bare... Den er bare påfyldt, mand. Hvad skal jeg gøre med alt det kaktus? Seriøst? Det er fuldstændig... Nej, det kan jeg slet ikke have det i mit hoved, det her. Det kan godt være, at jeg synes, jeg er psykopat nu, og jeg er ude på alt muligt, men det er jo helt sindssygt, så meget kaktus, der er. Det der med sukker og alt... Og hoppersen er også bare fyldt. Hvad skal der ske? Nu vil lige tage alle de her fine hoppers med. Den selvfølgelig, den dobbeltiste er så selvfølgelig også fyldt. Høj. Høj, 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 høj. Prøv at forestille, alle de her kister fyldt med kaktus egentlig. Og det er det sådan set også. Og pile op. What? Hvad er der ikke i? Og der er sne. Vi kan faktisk reparere vores hul. What? Det er da den bedste IT-hytte i verden, altså. Jeg ved, det er ligesom at vinde en million, det her. Bare uden man får en million. Nu bliver jeg også bumpet på telefonen. Det er så selvfølgelig ret pinligt. Hvad gør jeg? Hvad gør jeg mig selv? Gud. Sådan der. Så. Lad mig nu tage det. Tak. Det er helt sindssygt. Når jeg kommer tilbage, så er det helt fyldt op igen, fordi alle hoppersen er også fyldt. Så der er ikke... Så... Hvad gør jeg? Det bliver bare aldrig tør. Hver gang autosmelterne er færdig, så skal jeg tømme dem igen. Og så... Ej, din ond cyklus, det her bliver aldrig færdig. Nå, men jeg håber, I nød dagens afsnit. Og hvis I gjorde, så smid selvfølgelig lille like. Og smid også gerne en længe kommentar. Jeg elsker det så meget. Og så... Så er der mere rundvisning af du næste gang. Hej hej.